Hey, se lige her. Vi har fået solgt Melanies skab, så der mangler kun sengen tilbage. Så er det jo bare med at få skrevet noget i kommentarfelterne her nedenunder, så at Axel han kan se det. Men det er ikke nok af. Som jeg sagde på en anden film, det er dæmme varmt. Og lige nu der er klokken 20.05 sådan cirka. Og vores termometer, som sidder ude i gårdspladsen eller ude i indkørselen og bag vejen, viser 30 grader. Så det er ikke sjovt sådan at lave alt for meget udenfor, men jeg har så lavet den udenfor i dag. Nu for et par dage siden, så stillede Axel Andersen mig et spørgsmål, og det vil så lige prøve lige at svare lidt på. Nu har jeg lige leget med noget, han er begyndt. Og det Axel, han har spurgt mig om, det er noget angående, at Axel han vil lave sin egen hjemmelavede høtransportbane. Det synes jeg, det lyder skide spændende. Og igen så håber jeg måske på, at det kunne være, at Axel han kunne lave en film her på YouTube, så alle os andre kunne se, hvad der Axel han er gang i. Fordi jeg tror, Axel han er gang i nogle rigtig spændende ting. Noget af det kan jeg svare på, og noget af det kan jeg sådan
delvis svare på, fordi at det er noget, man skal se at regne ud på nogle forskellige ting. Og lige præcis det der, det er jeg ikke sådan hjemme i, men jeg tror, det kan lykkes alligevel. Og nu har jeg så leget lidt hernede på gulvet, fordi det Axel han gerne vil, det er sådan sikkert det, som jeg har legnet op hernede på gulvet. Nemlig, at Axel han vil lave sådan en hjemmelavet høbane med en palle, sådan lidt. Eller det her dog ikke på samme måde, men det er jo sådan i princippet det. Og så vil han have sådan nogle rikler, der ligger hernede under. Og så vil han så trække den der palle der med sådan et elspil. Og Axel han siger for eksempel sådan en fra Harald Nyborg af. Og det Axel han siger, det er, at han vil læse 100 kilo på den der palle der, og så vil han have sådan et billigt elspil, der var den med 125-250 kilo, den kunne trække. Og umiddelbart, så vil jeg sige, det burde kunne lade sig gøre, men man kan så måske lave et lille bitte trick, så det bliver lidt nemmere for det der spil der. Det ved jeg så ikke, om Axel han har overvejet, nemlig fordi, at nu hvis man gør sådan her, man bare knælder sådan en palle op oven på sådan nogle stykker træ, altså den skal trække hen på det der træ der, så får man sådan en, vil jeg sige, lidt stor gnidningsmodstand oven på det her træ her. Nu hvis man gjorde sådan et smart trick med at sætte hjul på den her palle her indenunder, så den kunne trille oven på de her vanger her. Og en anden ting, man måske også kunne gøre for, at man kan forestille sig, at pallen måske ikke kender, og så låser sig fast herinde på siderne herude, det var, at man også kunne sætte nogle hjul herude på siden for at kunne styre pallen, så den finder sit rette spor opad. Man kunne måske også gøre noget andet, men det er det, som jeg tænker, fordi at nu hvis man så sat et hjul her, og et hjul derover, og et hjul der, og et hjul der, som så kører oven på den her vange her, så det andet, man kunne gøre, det nu begynder det at blive sådan lidt dyrt i hjul måske, hvis man ikke har nogen til at lægge. Så hvis man sat et hjul i hver hjørne herinde på pallen her på vangen her, som så kunne køre herude, så ligesom kunne styre pallen, så den bare kører frem og tilbage. Så tror jeg faktisk godt, det kunne lade sig gøre. Fordi at, som altid, så kan jeg godt lide ting på hjul. Og det er ligesom noget meget nemmere at transportere ting og sager, hvis man har hjul på. Fordi nu hvis man for eksempel tænker på, hvis man smider sådan 300-400 kilo på sin trailer, hvor nemt den i virkeligheden er at trække, selvom den er så tung, så vil jeg næsten tro, at hvis at Axel han gør sådan et eller andet med at sætte hjul på, der, så skulle det nok komme til at fungere. Men det kan jo være, at Axel han vil vende tilbage og så fortælle os i hvert fald, om det virkede det, der er sjovt der. Fordi umiddelbart så vil jeg sige, at sådan et spil, der kan trække 125 kilo, den burde kunne klare det der, uden sådan at være helt sikker. Men det kunne jo være, at der er nogle af jer andre, som kigger med her på filmen her, som er helt vildt hårdt til at regne sådan noget ud, som måske kunne give Axel et hint. Og nu hvis jeg lige kan det, så er det jo bare med at få skrevet noget i kommentarfelterne her indenunder, sådan at Axel han kan se det. Og mere var der ikke at fortælle i dag, fordi nu skal jeg egentlig bade. Og jeg tror måske også, at jeg skal barberes lidt, for man ser lidt smartere ud. Så det var det.